den her videoaflevering, der skal vi snakke om, hvilken type stof der er tale om, og om der er tale om ionforbindelse eller ikke er tale om ionforbindelse. Man kan sige, at når et atom det ønsker at opnå samme elektronstruktur som den nærmeste ædelgas, så vil det forsøge at indgå i en kemisk forbindelse sammen med andre stoffer, sådan så atomet det kan få opfyldt sin oktetregel, eller oktetregel. Og det kan ske ved to slags bindinger, en ionbinding og en kovalentbinding. Og for at tale lidt om ionbindinger, jamen så er det ionforbindelser, som består af et ikke-metal og et metal. Og det skyldes, at ikke-metallet som regel har 4-7 elektroner i sin yderste skal, hvor metallet som regel har 1-3 elektroner i sin yderste skal. Og på den her måde, så kan de få opfyldt oktetreglen, eller komme meget tæt på i hvert fald. To ikke-metaller, de vil også have mulighed for at lave en kemisk forbindelse ved at, kan man sige, dele som elektronerne. Og det er det, der kaldes en elektronparbinding. Og en elektronparbinding, den kan forklares med en teori, der hedder kvantemekanikken, hvor elektronerne de kan befinde sig i alle områder omkring kernen, og man kan så beregne sandsynligheden for, at de er i et givet område omkring den her kerne ved hjælp af kvantemekanikken, altså en kvantemekanisk beregning. Og for at tage et eksempel, så kan vi se på dihydrogen. Her kan man se ifølge elektronprægformen, at dihydrogen molekylet her, det deles om de to elektroner, eller elektronskyer. Og derudover så kan man se, at elektrontætheden, den er ligeligt fordelt, altså mellem de to kerner. Og derfor kaldes det her en rent kovalent binding. Ser man på HCl i stedet for, jamen så vil tætheden være større omkring klormolekylet, end det vil omkring hydrogenmolekylet. Og det er fordi fluoratomet det har større elektronegativitet end hydrogenmolekylet. Og det betyder altså, at molekylet er mere negativt ladet omkring kloratom, end det er ved hydrogenatomet. Og derfor samler elektronerne sig altså omkring fluor og ikke. Elektronegativitet, det betyder atomets evne til simpelthen at tiltrække elektronerne i en kovalent binding. Og det angives med En, stort En. Og ud fra det her skema, der kan man se, hvilket atom der vil være, kan man sige, mest elektronegativt. Og så kan man se forskellen i elektronegativitet. Og for at tage et eksempel fra før, så HCl, der vil En være lige med 3,0 minus 2,1. Og vi får så en elektronegativitetsforskel på 0,9. Og det er den her elektronegativitetsforskel, der er angivende for, hvor meget eller lidt polært et stof det er. HCl det har den her forskel på 0,9. Og vi kan se i det her skema, at det så vil være et polært stof, fordi det ligger mellem 0,5 og 1,8 i elektronegativitetsforskel. Hvorimod det hos ionbindinger vil være over 1,8. Et molekyle det indeholder en eller flere kovalente bindinger, og de kan både være upolære eller polære. Et molekyle kaldes er polært, når der har en positivt ladet og en negativt ladet side. Et vandmolekyle for eksempel. Fordi elektronegativiteten mellem hydrogen og oxygen er temmelig stor, og H2O er derfor temmelig stærkt polært. Og hertil kommer en regel, en tommelfingerregel om, at stoffer der ligner hinanden kan opløses i hinanden. Altså at
Polære stoffer kan opløses i polære opløsningsmidler, og upolære stoffer kan opløses i upolære opløsningsmidler. Tager man dog mere komplekse molekyler, som f.eks. fedtstoffer, så vil man ikke lave udregning på hver enkelt binding, fordi stoffet er så komplekst. Man tager udgangspunkt i hydrofile og hydrofobe grupper. De hydrofile grupper er polære, mens de hydrofobe grupper er upolære. De fleste molekyler de indeholder både hydrofile og hydrofobe grupper, så man ser simpelthen på forholdet mellem de to, altså hvilken der er en overvægt af. Og der er en huskeregel om, at 4 carbonatomer med hydrofobe grupper ophæver virkningen af en hydrofil gruppe. Og i vores forsøg der har vi haft et eksempel med sukrose, hvor vi kan se, at det kun kan opløses i vand, som er et polært opløsningsmiddel. Og så må vi altså gå ud fra, at sukrose også er et polært opløsningsmiddel. Og derfor har en overvægt af hydrofile grupper. Vi kan nu gennemgå resultaterne af vores forsøg, hvor det ses, at alle vores resultater stemmer overens med den teoretiske del. Og vi kan altså konkludere, at der ikke har været nogen fejlkilder, der har slået igennem. Altså, vi har været omhyggelige nok med afmåling. Vi har haft fokus på ikke at blande de forkerte stoffer osv. Og har derfor fået de her resultater. Vi kan konkludere, at man ved hjælp af elektronegativitet, molekylets opbygning og hydrofile og hydrofobe grupper kan finde ud af, om stoffet er polært eller upolært. Og så har vi med vores forsøg vist, at stoffer opløses langt bedst i opløsningsmidler med samme polaritet som stoffet selv.